vi skal fortælle noget om, hvad der skete det forgængende år, Line. Ja. Først vil jeg starte med de sørgelige ting. Ja. Vores farfar er død. Ja. Og det var sørgeligt. Ja. Men han kunne godt lide at lave slagtertårte. Ja, der er mange ting, der ikke bliver helt det samme med julen. For eksempel får vi ikke de allerbedste havregrynskugler i verden mere. Men så er der også sket det, at alle børnebørn i familien Andersen, kan man sige, den hedder, tror jeg, de er simpelthen også blevet beriget af, hvad hedder sådan noget, når man er overhovedet patriarken med og matriarken i familien, Marie og Christian. Så de er blevet gudsbenået? Vi er blevet gudsbenået med en masse penge. Jeg bruger i hvert fald nogle af mine på at komme over og besøge Albert. Sammen med Anliala. Ja. Jeg ved ikke... Og jeg bruger mine til en USA-tur i sommerferien. Hvad bruger du dine på, Marie? Det ved jeg ikke nu. Er de sparet? Har du ikke fået dem endnu? Den har dem til gode. De er sparet op. Ja. Lad os bare kalde det. Jeg har i hvert fald ikke taget stilling til det. Nej, men de er ikke brugt endnu. Det her med en lille bitte Og nu tror jeg, det der Er der sket mere i løbet af året? Albert har været afsted jo. Albert er i USA, ja. Han er på high school og er blevet færdig med 9. klasse. Ja. Og fik meget god karakter i engelsk. Ja. Og 13. ja. Og Allan er flyttet ind i sin nye bygning. Ja. Med skolen. Jeg har set Nibelungen Er den springe her? Wagner i Berlin. Ja, den her. Nej, det var heldigt. Og nu skal jeg se Tristan og Isolde i Milano. Nej, hvor er det sin fantastisk. bøsseven. Og Allan er meget på bøssetur, er det? jo, men Allan har faktisk også hils på de kongelige. Og Allans anti-royale indstilling har ændret sig markant i løbet af året. Jeg hilste på den som ligemænd. Det var de ikke klar over, men det gjorde jeg. Allan benægter stadig, men jeg tror, han er skabsroyalist. Men det skal vi ikke diskutere Så her. Mor? er Simon kommet ind på politiskolen, Ja. og Ditte Marie er blevet opereret. Ja. Ditte Marie har haft en hjerteoperation. Ja, det har jeg haft. Ja. Og blevet bachelor. Bachelor også, ja. Det har været et fantastisk år, Ditte Marie. Kan vi høre på det? Ja. Og mor, hun har lige afleveret sin master i offentlig ledelse. Og den kom til at fylde 70 sider. 80. Og hvem havde nogensinde drømt om, at moren kunne skrive 80 sider med fuldtidsarbejde? Vi er meget stolte. Det er vi der. Lad mig nu også lige bestå. Det gør hun helt sikkert. Moren har gjort meget ud af at beskrive teorierne og hvorfor man bruger dem. Sådan undersøgelsesdesign og sådan nogle ting, det kommer meget let til hende. Og Line har været på kursus. Skole, eller hvad det hedder. Nå ja, jeg er blevet evalueringsvejleder. Ja, så nu kommer Line ud på andre skoler og laver matematikkurser. Evalueringer. Ja, men ikke lige i år. Der er det kun på min egen skole. Nå. Fordi jeg havde ikke timer til at komme ud på andre skoler. Og så er hun blevet lærer i en 3. klasse, som hun havde drømt om. Nej, det havde jeg ikke drømt om. Nu er der en ståelse. Og vi siger Ja. tak for julekøkkenet. Måske lige skal du se bordet. Simon, du har ikke fået lagt gaverne under træet endnu. Var det mig, der gjorde det? Ja. Og vi husker glædeligt sidste år, hvor Albert dækkede bordet. Man kan godt se, der mangler lidt kvalitet over bordet. Ja, Albert dækkede det sidste år. Der mangler lidt kvalitet. Og nu kom ham den dogne op af sofaen. Mor, jeg er lidt i tvivl.